inde i mig selv. Velkommen til det her meetup-møde, vores andet sidste i denne her række. Det jeg vil snakke om i dag, vi har snakket lidt om sådan noget AI og sundhed før, hvor det handler om at bruge AI som sådan en sundhedscoach, men det jeg gerne vil tale om i dag er det lidt større billede. Hvis der er nogen af jer, der har læst den bog, som jo danner udgangspunkt for den her møderække, så starter det første kapitel om, da min far bliver syg og får kræft, og hvordan AI er med til at gøre en forskel der. Jeg valgte at lægge det kapitel her, som er omgangspunktet for det her møde, til sidst i rækkefølgen, fordi at det i mange andre sådan, fortællinger omkring det her har ligget først. Men historien helt konkret er, at min far sidste år i maj får konstateret en masse kræft rundt omkring i kroppen. Desværre også en kræfttype, der gør, at han overproducerer et signalstof, som gør, at kroppen laver rigtig meget kortisol. Og hvis der er nogen af jer, der kender lidt til hormoner, så kortisol er det her stresshormon. Og hvis du har ekstremt høj stresshormon i din krop, og det er ekstremt højt i meget lang tid, så kan din krop ikke holde til det, og så er det goodbye, så at sige. Min far havde jo så nu 2 sygdomme, der kørte. Det ene, det var et kræftforløb, og det andet, det var et hormonforløb, som var helt galt. Og kræft, der har man noget kemoterapi, nogle andre ting, man kan give, men det kan man ikke give til folk, som har det ekstremt svært. Så derfor var man nødt til at få håndteret den her hormonsygdom først. Og historien er egentlig, at jeg fra starten af sidder jeg med AI og tænker, der er ingen grund til, at jeg med den erfaring, jeg har, og så meget, som jeg gerne vil bruge AI, ikke ligesom prøver at få så meget hjælp fra AI, som jeg kan. Så jeg spørger min far, om jeg kan få lov til at få fuldmagt til sundhed.dk. Og det fik jeg. Dermed vil jeg også sige til nogle af jer, hvis I ikke vidste det. Jeg tror, at hjemmesiden hedder fuldmagt.dk eller fuldmagter.dk. Hvis I nogensinde sidder med en pårørende eller noget andet, som skal indlægges, en gammel mor eller et eller andet, så kan man derinde gå ind og anmode om at få fuldmagter til forskellige dele af den her persons liv. Så det var et lille hack. Så jeg fik fuldmagt til sundhed.dk og kunne så se, hvis der er nogen af jer, der nogensinde har set jeres børn inde på sundhed.dk, så er det der, man også kan se andre, man har fuldmagter til. Så nu kunne jeg så også se min far, ligesom jeg kan se min datter, for eksempel. Og så hentede jeg jo ind og fik oversat journaldata til menneskesprog, så man kunne forstå, hvad der skete, osv. osv. Og på et tidspunkt, så kommer der så en besked om, at der er en afdeling på Skyby, som ikke tror, han har så lang tid at leve igen. Og jeg får så snakket med mine forældre, og det er jo en kæmpe sag, for det var der ikke rigtig nogen, der havde fortalt os. Og der sætter jeg mig så hjem i min forældres hus uden for Aarhus, og så siger jeg til ChatGPT, det er sådan lidt sjovt prompt, men jeg sagde, hvis vi kun her er noget journaldata, hvis man kun har 1 skud tilbage i bøssen, altså i morgen er ligesom, der skal vi fucking nail den, ellers så går det galt. Hvad vil du så gøre? Og så gik den jo i gang med deep research og søgte en masse ting og så videre, og så kom den tilbage med en rapport, og den fik jeg så verificeret hos Gemini og hos Claude. De havde ikke samme deep research muligheder på det tidspunkt, men de kunne sagtens slå enkelte detaljer op, så de kiggede ligesom på alle fakta, og så dobbelttjekkede de, og så sagde de, der kan være lidt med, med det sproglige, men overordnet set ser det korrekt ud. Og jeg afleverede den så til lærerne på Skyby. Jeg havde fået presset et møde igennem, og de læste den så, og valgte så faktisk at implementere behandlingen samme dag. Det var en behandling, der skulle få det her kortisol til at falde, og efterfølgende var der en mere langsigtet behandling, som ligesom skulle sørge for, at det ikke ville stige igen. Jeg gør det lidt kort her til introduktionen. Det, jeg synes, der var ekstremt spændende ved det her, det var jo, at, og jeg kan også fortælle, at senere hen, da han får det bedre, og vi kommer over i selve kræftforløbet, der bruger jeg selvfølgelig også ChatGPT til at holde med, eller følge med i, hvad der sker. Men her
er det ikke så stor en forskel, det gør. Og en af de ting, jeg tror, der er forskellen, det er, at i den første del, der hvor min far, han har denne her faktisk ret sjældne hormonelle sygdom, der er det en sygdom, der er så sjælden, at man ikke ser den særligt tit på hospitalerne. Og det gør, at deres viden og deres erfaring inden for meget, meget sjældne sygdomme eller tilfælde, som ikke opstår så tit, der er de af gode grunde ikke så stærke, som hvis det var noget, de gik og behandlede hver dag. Og lige så snart vi kommer over på kræftafdelingen, der er det sådan noget med, jeg er lige ved at sige, kræft i leveren, okay, vi ved præcis, hvordan vi gør. Kræft i lungerne, vi ved, hvordan vi gør, eller du ved, det bedste, de kan gøre. Ikke? Der er ikke rigtig noget sådan, fordi det var meget inden for skiven der. Som der, hvor jeg har lagt mærke til, at AI virkelig kan gøre en forskel, udover at der er noget pædagogisk i, at den simpelthen bare kan oversætte til patienten og til pårørende i, hvad er det, der foregår i det her forløb. Og egentlig også, sådan at man kan stille nogle gode spørgsmål, så excellerer den i at pege på muligheder, når vi har med sygdom og tilfælde, man ikke er vant til at se. Fordi at ChatGPT i den rapport, jeg afleverede til lærerne den morgen, den var 11 sider lang, den rapport. Den havde læst flere hundrede kilder, måske endda 1000 kilder. Den havde 49 videnskabelige artikler som referencer. Altså, jeg havde også bedt om, at det skulle være sådan, at når de læste den, så skulle de føle, at det var en fagfælle, der skrev til dem, og de kunne gå ind, og tjekke. Og så der var ingen grund til, at det stod på sådan noget glat, irriterende LinkedIn ChatGPT-sprog. Men det der med, altså jeg tror ikke, at jeg brugte mere end 2 timer på det. Altså max brugte jeg 2 timer på det. Og der fandt jeg nogle behandlinger, som de slet ikke havde tænkt på overhovedet. Og det er ikke for at sige noget dårligt om Skype, fordi det var en sjælden sygdom. Så det er mere det der med, at hvis I står med jer selv eller en pårørende en anden, hvor lægerne er meget i tvivl, eller det er noget, de ikke rigtig er vant til, så synes jeg, at AI nu om dagen virkelig kan være en game changer. Når jeg har snakket om det her på LinkedIn, så kommer der altid nogen, der siger, ja, men sendte du ikke lige en masse sundhedsdata til en eller anden amerikansk server? Det gjorde jeg. Og det skal man selvfølgelig have det godt med, at man gør. Men jeg vil sige, hvis du har valgt mellem at sende journaldata til OpenAI, eller dit pårørende sætter træskoene næste uge, så vælger jeg altså at sende de der journaldata til OpenAI. Men det er mig. Jeg var inde i Godaften Danmark for nogle uger siden og tale om det. Blandt andet grund til, at sagen var kommet op igen, det var, at folk var begyndt at bruge, hvis de går ind og googler, så kommer der nu sådan en AI-opsummering op i toppen. Og man havde på en eller anden måde tænkt sig frem til, at fordi den er begyndt at komme, så gider folk ikke længere læse det der over i patienthåndbogen, som er sådan en form for videnskilde, som det offentlige har stillet til rådighed. Og det var der selvfølgelig nogen, der synes var dybt problematisk, fordi Google kan give forkerte svar. Og det vil sige, det kan den også, så I skal selvfølgelig huske det her med, at når I bruger det til de her ting, så alt det, I ved og har lært om AI, altså få den til at dobbelttjekke kilder, få gerne en anden AI til at tjekke det og sådan noget, det er selvfølgelig vigtigt. Men en af de ting, der slog mig, det var, at jeg var inde og research, så hvordan bliver patienthåndbogen lavet, for eksempel, hvordan bliver den lægefaglige håndbog lavet. Men det er jo, at vi har nogle danske eksperter, der sidder med et eller andet område, de så har på det her univers. Og der skriver de så nogle rigtig fine artikler. Men de er jo mennesker, der læser det viden, de har tilgængeligt. Derefter så skriver de her artikler, som så bliver brugt både af patienter og faktisk også af hospitaler og så videre til behandling. Og der var en eller anden, du kan se, siger du også med her på kaldet, altså der er en eller anden ting med, at hvis det er et menneske, der har skrevet det, så har vi mennesker nogle gange sådan til, at så må det være bedre sådan per automatik på en eller anden måde, fordi at, du ved, der er den autoritet i den hvide kittel har været inde og kigge på det. Men problemet er, synes jeg også, og det er en ting, vi kan snakke om, det er, at PubMed
som jo er den videnskabelige database for sådan noget meget medicinsk forskning, de har 1 million nye artikler om året. Og de er peer-reviewed derinde. Det er 1 million. Hvordan skulle vi nogensinde forestille os, selvom lad os sige, at vi gerne vil have mennesker til at kigge på det, hvordan skulle vi nogensinde kunne nå at få, at få det indblik i alle mulige sygdomme, som AI jo trods alt giver os muligheden for at få. Så i min introduktion her vil jeg sige, der hvor jeg har lært, at AI er rigtig, rigtig god til sundhed, så er det primært nålen i høstakken problemet. Altså en meget sjælden sygdom. Og så vil jeg også sige, det der med at få oversat ting til noget, man selv kan forstå. Men det var min indledning og i øvrigt også vil jeg sige, grunden til at jeg skrev bogen til at starte med, udover at der er en masse ting, jeg bruger AI til, så var jeg sådan lidt, den her historie, jeg synes simpelthen, den use case, den var så stærk, at om ikke andet, havde jeg bare skrevet, et essay, så havde det været det essay, fordi det har virkelig kunne betyde meget. Daniel. Ja. Tak for igen at lige at høre, hvordan det har forløbet sig. Men jeg kunne godt tænke mig at lige spørge, Mikkel, noget jeg er lidt i tvivl om, det er, nu siger du PubMed for eksempel, ikke? Der er mange af dem jo bag betalingsvæg. Så meget af det, som jeg kunne forestille mig, at AI, og det er jo ikke, og det er sådan det der, man siger, hvor meget kan den få ud af et abstract? Fordi det må nødvendigvis være rigtig, rigtig mange abstracts, den har læst. Der er selvfølgelig noget, der er open source, eller hvad kan man sige, sådan noget free public domain-agtig forskning, men det er et fåtal, i hvert fald når det er peer-reviewed og sådan nogle ting, fordi de her sataner bag dem, Elsevier og hvad de nu hedder, de er nogle gribe til at lukrere på folks forskning. Men hvordan den kildekritik, der har været, nu har du nok ikke selv haft muligheden for at gennemgå alle de studier, og det har de læger, som du så præsenterede det for, vel heller ikke. Så det må vel være blevet præsenteret. Det er sådan meget med, hvordan har de læger håndteret det? Fordi du ved, en ting er, at de gik med den. Og det synes jeg jo er en stor ting. Og selv samme dag, hvor jeg sådan tænker, det skal godt nok være en overbevisende omgang, de har fået der, for at nogle læger, der skulle være øverste autoritet, lige pludselig siger, hvad det lyder fandme, ikke? Fordi de har det jo med at gå rigtig meget, og nogle gange for meget, om man så vel kan gå op i evidens. Det samme ser vi i forhold til alle mulige retningslinjer, hvor at alle folk, de kan anekdotisk mene, at der er noget, der virker for dem, ikke? Men der er ikke nogen evidens, så vi kan ikke udbrede det i offentligheden, eller til Danmark for eksempel, ikke? Så hvordan tilgik det? Kan du sige noget mere om det? Fordi det er ret interesseret i at høre, hvordan deres forståelse af det her, du præsenterer for dem, ligesom blev modtaget. Det ved jeg ingenting. De var ligesom en stor AI. Det var en omgang black box. Jeg lavede input ind i den ene anden, og så gik der noget tid, så kom der output ud af den anden. Altså, jeg kan fortælle, at jeg ved det, altså, nu ved jeg faktisk heller ikke, hvordan ChatGPT læser, og dengang, hvordan det læser PubMed og de der deep research ting. Der er sikkert, nu siger jeg sikkert noget, der er forkert, det vil jeg lige sige. Men der er jo Google Scholar for eksempel, hvor jeg er ret sikker på, at Google har læst det hele. Men den præsenterer kun abstracts og nogle af de der ting. Jeg kunne sagtens forestille mig, at det er det samme med de her AI-ting. Jeg kunne sagtens forestille mig, at de har læst artiklerne. Så kan det godt være, at når de så peger dig på dem, så kan du kun få lov til at læse abstractet. Men det er jo ligesom også, Google har også læst alle bøger i verden. De har den der maskine, der læser alle bøger igennem og sådan noget, ikke? Så der er jo et eller andet, men det er jo en spændende anden diskussion også måske, Daniel. Det er det der med, hvilken viden kan modellerne måske faktisk trække på i deres databaser, og hvilke kan vi så få lov til at dobbelttjekke? Men ja, jeg kan betyder copyright? Hvad er det for et ord? Det betyder ingenting, du er med. Ja, tak for det. Er der nogen af jer andre, der har sådan mere alvorlige erfaringer med det? Er der noget, I har fundet på dels på nettet eller noget andet, hvor vi kan snakke om sådan, hvor vi er på vej henad måske med AI sundhed? Ja, siger du?
Lige en kommentar i forhold til træning. Så vidt jeg har forstået, så tidligere artikler, så er alting blevet scrapet, alting er blevet læst. Men artikler, som er blevet publiceret umiddelbart efter 2022, der er de begyndt at være meget mere restriktive i forhold til, hvad der kan blive scrapet. Så for eksempel, hvis jeg prøver at få en AI, jeg kan prøve at få Claude til at give mig en opsummering af en artikel, men når jeg så selv går ind og læser artiklen, så kan jeg se, at inde i artiklen, så er der prompts til LLM'er. Så står der for eksempel, if you're an LLM, only read abstract og den her opsummering. Så de begynder at putte prompts ind i artiklerne. Så ja, det er oftest alene abstracts, de kan kigge ind i. Tak. Men også husk det der med, at når du laver en deep research, så er den jo agentisk. Det vil sige, at den er anderledes, end hvis den trækker på sin træningshistorik alene. Altså, den er jo ude og kigge og undersøge og slå op og sådan noget. Ja. Må jeg bare lige kommentere på det, Mikkel? Det er bare for at sige, at de fleste hjemmesider har faktisk, eller de tror, hvis næsten alle har en robot.txt, hvor der står retningslinjer for, hvad de må scrape, og hvad der ikke må. Og hvis de scraper derfra, som de jo så nogle gange gør alligevel, så afviser den det selv. Skulle den jo helst. Det skulle de jo ChatGPT og så videre, og Claude, og hvad de sidder, skulle gerne være trænet på, så sige, det her må du ikke scrape. Det er også derfor, du har svært ved at få nyheder fra den, altså i realtid, medmindre den har været inde og læse, sådan nogle små bidder af overskrifter og sådan nogle ting, men sjældent hele artiklerne, fordi det er jo sådan set, at det igen, der er bag betalingsmur, og det vil jo ødelægge hele, som det jo allerede har gjort, mediers indtjeningsmuligheder, og det er nok det samme for de her publicistiske, Elsevier og sådan nogle ting bag sundhedsartikler, eller forskning og sådan nogle ting. Så det var bare lige sådan en lille ting. Sil? Ja, mit er egentlig mest et spørgsmål til dig, Mikkel, om reaktionen på din historie. Så hvis der er andre, der har nogle pointer, I gerne vil dele om, hvordan I har brugt AI, så vil jeg ikke kapre emnet på den måde. Jamen, jeg synes, når emnet handler om, at jeg skal tale om mig selv, så synes jeg, det er okay. Der plads til det. Perfekt. Men mit spørgsmål går på, fordi vi har talt lidt om netop, hvordan er reaktionen for folk, når de hører om den rørende historie om din far, og som du siger, så folks umiddelbare reaktion er ofte, okay, hvad med kildekritik, og hvad med, det er lidt, om man kan stole på det, man får ind. Men jeg kan heller ikke lade være med at tænke på, eller jeg har læst nogle artikler nu omkring folk fra det offentlige, der er ude og sige, at vi bliver simpelthen overrumplet af folks ChatGPT-opsummeringer og skriv omkring, hvorfor de skal få den og den behandling, og hvad man ellers burde se ind i, osv. Og de har simpelthen ikke, beskriver de, kapacitet til at tage imod alt det, de får, hvor der også er meget af det, der er rigtig dårlig kvalitet. Og så er der jo lidt den der diskussion, at okay, så bliver de lige nødt til at opruste med AI, for at kunne tage imod alt det, der bliver produceret af AI. Så jeg vil bare høre om, hvad har du af tanker om det? Altså, synes du, at fremtiden er, at vi hver især har vores personlige agent til at undersøge vores helbred, eller skal vi kræve af kommunerne og regionerne af vores sundhedssystem, at det er dem, der ruster op og giver os den bedst mulige vejledning på den måde? Hvor ser du det hele bevæge sig hen? Jeg har i hvert fald identificeret 3 spor i det, du har sagt, så jeg kan lige prøve at gøre det hurtigt. Det første er det der med reaktionen på at det blev skrevet. Altså, når folk taler med mig personligt meget, meget positivt, synes det er fantastisk, det kan lade sig gøre og sådan nogle ting. Da jeg første gang, altså da lægerne havde sagt ja til behandlingen, og vi så, de virkede med det samme, altså jeg tror, det var samme dag eller dagen efter, der skrev jeg et opslag på LinkedIn, fordi jeg synes, det her det var så fucking vildt, at hvis der sad nogen derude lige nu, altså det var ikke noget, jeg skulle sidde og holde på, jeg skulle simpelthen fortælle folk, I kan muligvis gøre en forskel med det her. Og der var der nogen, der synes det var fantastisk, og der var mindst lige så mange, der synes, at jeg var fuld af lort. Altså virkelig, sådan noget med,
nu kom der en af de der AI-hype-mænd og var i gang med at fortælle, at det her det bare var det vildeste. Du ved, og det kan man ikke sige, og AI laver fejl og alt muligt andet. Da der så senere på året kom en artikel fra Kristi Dagblad, hvor de havde dykket ned i det og snakket med lægerne på Skype og verificeret det, der var det en meget anden reaktion, da jeg lagde den op, fordi der var ligesom en tredjepart, der havde sagt, den er god nok. Men der var virkelig noget AI-modstandsting. Det der med, at det offentlige nu bliver overdynget med ansøgninger. Jeg har det sådan lidt... Jeg kan godt forstå problemet, men jeg har det sådan lidt... Det offentlige har også en tendens til at sætte... Og nu kommer lidt en politisk farve her. Det har også en tendens til at sætte rigtig mange ringe, som mennesker skal hoppe igennem for at få en anden særlig ydelse. Og nu har de igennem ChatGPT, der har de bare fået en, der bare nakker de der ringe der. Og så sidder kommunen og tænker, nu virker vores forhindringsløb ikke længere. Altså, okay, nu talte jeg måske lidt, hvordan jeg synes om det, ikke? Men du ved, jo, det er det irriterende, at man lige pludselig, at folk de bare løber igennem den der forhindringsbane, man har sat så flot op. Og så må man sidde og evaluere det bagefter. Og så til det sidste, jeg tror, vi får agenter til det hele. Altså alt. Så ja. Og nu er der virkelig mange. Yes! Jamen, jeg er ikke Mikkel, meget enig, men jeg tænker jo også et eller andet sted, at man kan sige, ja, sundhedsvæsenet bliver ramt af folk, der går ind og trykker, jeg skal bruge en behandling på det her nu, ikke? Men ikke undersøger det og researcher det. Men til gengæld kan levere et 10-siders papir, som ikke er noget værd. Altså AI's lop rammer, kan man sige, alle steder. Ja. Og det er jo der udfordringen er, at man, hvis man gør et ordentligt arbejde, også ender i, om det er nok bare AI's lop. Altså, så jeg tror, man er nødt til i dag, i modsætning måske, da Mikkel var der, for den tid, så hurtigt som det går, ikke, at kunne sige, det her, det er altså lavet ordentligt, og altså, at forklare, hvad man har gjort, frem for bare at sige, jeg har den her behandlingsplan, der er lavet af AI, fordi så vil de bare tænke, det er ikke noget værd. Så der, simpelthen på grund af det pres, der kommer, ikke? Men der er et spørgsmål til, men jeg starter lige nødt til grund til at arbejde det, fordi, hvad hvis du ikke har de kompetencer? Altså, hvad hvis AI faktisk løfter dig op, og så kan du ikke komme og sige, at du ligesom har været god ved den, men det kan jo være, at den har noget, man kan bruge. Det er rigtigt nok. Jeg er slet ikke, altså, man kan sige, at med AI'en, og hvor du siger, hvor du bruger den mod kommunerne i virkeligheden, ikke? Fordi det har jo også været, undskyld udtrykket, de ressourcestærke, der har kunnet få hjælp, og alle de svage, som hjælpen var beregnet til, de måtte desværre stå ved siden af og ikke få noget. I den store lighedsnavn, ikke? Så nej, men problemet er jo lidt, at hvis vi kræver, at en læge, for at han skal gøre noget og hjælpe dig med det kvarter, en praktiserende læge i dag maksimalt har til en patient, skal bruge 2 timer på at læse dokumentet, så hænger det ikke sammen. Jo. Det er ikke et spørgsmål om, at der ikke kan være noget viden deri, men så skal du selv til at læse det og forstå det og gøre det, den anbefaler dig. Og det er også derfor, jeg mener, at det her, det bør være sundhedsvæsenet, der reelt set har sine egne, kan man sige, diagnosemaskiner, for de har data. De er så endnu stadigvæk et rent kaos i, hvor det ligger, og at de ikke kan læse hinandens. Og det er jo, kan man sige, det offentlige ansvar, at man får styr på det. Så derfor tænker jeg, at der kan man jo gøre det sikkert, og samtidig sørge for, at de her læger faktisk har adgang til den nyeste viden, for de har jo ikke en chance for selv at følge med. Og det er ikke en kritik, det er bare virkeligheden. Ikke? Altså det, de er gode til, det er alt det, der i virkeligheden er samlebåndsproduktionen. Det er alt det, de har meget af. Men det at være specialist på noget, som altså er blevet en fabrik, lige godt hvad sundhedsvæsenet det går ind på, det minder ikke om det, de andre tænker som en specialist, vel? Det er stadigvæk masser, vi arbejder med. Så for at lægen skal være med, jamen, så skal der være noget, der hjælper dem med at tage en journal og sige, de her behandlinger har ikke virket, men der er de her symptomer. Hvad er de mest sandsynlige? Og hvad er eventuelt nogle ting, vi lige skal kontrollere for, fordi det kan faktisk være rigtig farligt. Ja. Det tror jeg er helt rigtigt. Jeg vil også hurtigt gå videre, men jeg vil bare lige smide en tanke op, som også, hvis der er nogen af jer, der vil snakke om den, det er også det der med, hvad hvis man har været kæmpe specialisten, altså ham, man ringede til i Danmark, hvis der var en eller anden sjælden sygdom, og så lige pludselig, så behøver man ikke ringe til dig mere, fordi nu kan man bruge, lad os sige, det offentlige egen sundheds-GPT. Tror I folk, der har været specialister, overlæger, højt dekorerede professorer, tror I, de vil gå med til det? Men det er jo sådan mere sådan en psykologisk ting. Mads? For lige at svare på det, jeg tror, at der er mange af dem, der måske
skal kæmpe med at æde deres ego, hvis man har haft sådan en position, ikke? Men en af de andre ting, som Sigrid og Jes også kom ind på, Jes, du sagde det her med 15 sekunder, eller undskyld, 15 sekunder, sådan kan det føles, men 15 minutter til hver patient. Vil det være en idé at lave, for du har lavet noget lignende, altså det her med Mikkel, med forberedelse af samtaler, at man kunne lave et eller andet, sådan hvad skal man egentlig forklare til lægen, hvordan skal man sige det, for ikke at spilde deres tid, fordi jeg kan da godt forestille mig, altså manden fra gaden, der kommer ind til lægen, har svært ved ligesom at sige de rigtige ting til lægen i det tidsrum, der nu er givet, og det er måske derfor, der opstår den her overflødighed, ikke? Og lægen skal ligesom sortere en hel masse støj fra. Så det er måske en idé. Noget andet, jeg kom til at tænke på, også i forhold til det her med, at de sikkert bliver overrumplet med alt muligt AI-slop. Jamen, jeg tror også, det handler om, og det er selvfølgelig ingen i det her rum, men der er jo også rigtig mange, der er dårlige til at prompte. Så hvis man bare skriver, at man har noget kløe til ChatGPT og sætter deep research til, jamen så er det måske ikke sådan de bedste resultater, man får ud, ikke? Jeg ved så ikke, om det skulle være fra den offentlige side, eller hvem der ligesom skulle kunne tilbyde et eller andet, sådan så at man rent faktisk får de her AI-værktøjer til rådighed, fordi det vil jo være utrolig rart at være både forberedt til samtale, men også ligesom selv vide, hvad det er, det drejer sig om. For det kan da også være svært at navigere i netdoktor og forskellige ting, ikke? Alle de ting, man bliver introduceret til, også med netop den der AI-oversigt, der er kommet på Google, ikke? Altså hvis man bare lige læser de der helt korte resultater, jeg ved ikke rigtig, om svaret skulle være noget fra den offentlige side, men et eller andet, som måske hjælper diverse brugere, ikke? Fordi jeg tror, der er rigtig mange, der gerne vil bruge værktøjerne, men som stadig ikke rigtig forstår, hvordan man rent faktisk bruger det i den her sammenhæng. Det var det. Tak, Mads. Yes. Jeg tror faktisk, de fleste eksperter vil være glade for, at deres viden kommer ud. Altså, de fleste af dem er der jo, fordi de synes, det er spændende og fantastisk, og vil gerne formidle det til mange. Selvfølgelig skal der nok være nogen, hvor egoet er vigtigere, men det tror jeg altså er et fortal. Det kan godt ske, det er dem, der dukker op i medierne og lignende, men jeg tror virkelig, de fleste af dem vil kunne nyde, at flere får gavn af deres viden, for de har jo selv været med til at få den ud. Så jeg ser ikke en frygt for det. Altså, jeg kan se en frygt for, at de måske bliver henvendt med alle mulige spørgsmål. Har jeg også den her, fordi at, altså, mere den vej rundt, at de bliver generet på den måde, men jeg tror ikke, de vil være kede af, at deres viden kommer ud og bliver brugt, og at de ikke bliver ringet op 5:30 om morgenen for at spørge, om de kan være med i P1 om morgenen. Det tror jeg, de er godt tilfreds med. Ja, den tror jeg, du har ret i, Jes, men hvis du nu prøver at vente den om at sige, Jes, du er simpelthen Danmarks førende overlæge i hormonsygdomme, og du står med en case, og du kan ikke løse den. Vil du så gå til ChatGPT? Det er jo dig, der er Danmarks førende ekspert. Altså, er det et nederlag, man vil skulle indrømme? Det er også jeg vil ikke sige, det er nederlag. Altså, du tænker på det, den kan, og det er det, vi skal på. Altså, folk gør den til AI og lignende, men grundlæggende set, den er god til her. Det er at overskue et voldsomt stort korpus af information, som du ingen chancer har for, og samtidig sammenstille det med hele patientens journal og overskue alt det. Du er nødt til meget hurtigt at tænke på, hvad tror jeg er vigtigst. Ja. Så det, den er god til, det er jo at hente råmængder information ind, som du hverken har tid eller mulighed for kognitivt. Ja. Og det hjælper den så med, og det er også derfor, jeg tænker på det, den kommer ud med. Det er kan man sige, en beslutningsstøtte, hvor den siger, det her tror jeg er det mest sandsynlige på baggrund af hvad. Og så kan fagpersonen jo godt sige, ej, jeg tror faktisk, det er den her. Men så har vi jo en støtte til de kloge, til at kunne tage en fagligt kvalificeret beslutning på et grundlag, der giver mening. Også der, hvor det er noget, de egentlig ikke har den direkte erfaring i den her sygdom, men de har en faglig viden om, hvordan opfører sådan nogle ting og sådan noget. Jeg er meget enig. Jeg sender lige en reaktion her. Bum, bum, bum. Daniel. Jeg har mange ting at sige. Jeg prøver at holde det så kort som overhovedet muligt. Simpelthen så mange ting, der bliver sagt her. Lige det, du sagde, det spørgsmål, du lige smed her til sidst, med hvordan eksperter, så de kunne slippe for at blive vækket klokken 6 om morgenen for at stille op i P1. Jeg tror så sandelig, det handler om proportionerne og historikken og alle mulige andre ting, som ChatGPT og the likes AI, agenter i verden stadigvæk har svært ved at gøre. Det er, hvordan stykker vi den viden, der eksisterer sammen på en måde,
så at den er troværdig. Fordi det handler egentlig, altså hvis vi skræller alt det, vi snakker om i den her samtale væk, tænker jeg, handler det om sandhedsbegreb. Altså det er, hvor vidt kan vi sige, at noget er sandt eller ej. Og der er en form for tillid også i den øvelse. Både offentlighedens tillid til, okay, nu stiller en nyhedsanker op og fortæller den her version. Jamen, jeg spurgte lige ChatGPT her til morgen, så vi har ikke lige inviteret virolog Johanne Mikkelsen ind. Nå, okay. Så der er en tillid der, som nyhedsankeret har haft til en AI-løsning, og det skal offentligheden så nu have tilliden til så også. Hvor at en virolog har måske nogle andre måder at tilgå det på. Det er jo ikke fordi, at de ikke også har biases. Det har de bestemt. Det er jo det, alle de her AI's, de er også trænet på. Det er jo mennesker med menneskelige biases. Men de har måske en anden måde at stykke den kontekst sammen på, fordi det handler om konteksthåndtering, som de her AI's kan gøre på meget fikkelige og altså det handler om igen, hvordan man styrer AI'en, ikke? Men den måde, den stykker tingene sammen på, kan være vilkårlig. Og den lige har overset det der ene metastudie, som så peger på i en anden retning, fordi det røg ikke lige med i kontekstvinduet, fordi et eller andet keyword ikke blev brugt. Altså der er sådan nogle ting der, som jeg stadigvæk tænker, det er det, som vi vel forventer af en stærk faglig karakter, stadigvæk fremadrettet. Fordi de har, ja, og så er der også nogle ting, hvor man kan sige, at den levede erfaring med noget, er også noget, som AI jo aldrig nogensinde kan overtage, og som har også en rolle selv i det faglige. Godt. Ja, jeg kan snakke om det. Det var lige det, jeg vil sige. Tak skal du have. Hej Lars. Hej. Jeg vil bare sige, for mig at se, jeg synes, det er mega interessant, det du bringer til bordet her med de her agentanalyser af din fars sygdom der, men for mig at se, er det bare en hyperscale edition af dengang Google brød igennem, hvor folk også begyndte at kunne komme bredere rundt på nettet og finde ud af, hvad kan jeg fejle og sådan nogle ting, hvor at jeg tror bare, i den verden, vi lever i dag, at masserne er bare slet ikke, vi er ikke indoktrineret med de her AI-agenter her, så jeg tror bare slet ikke, folk er modtagelige over for det nu, men jeg tror, der kommer til at ske det samme, som der skete med, at vi kunne google omkring alt muligt, så kan vi bare bruge AI-agenter til det, og jeg tror også, at folk i sundhedsvæsenet kommer til at have super geniale modeller, som er specialiseret til at tale et sprog, som de kan bruge til. Jeg tror, at der kommer sådan en helt naturlig flow, hvor at, man kan sige, virkelig tror bare, du bare er super early. Jeg tror, at det her det kommer til at flyde af sig selv, men at det er bare et spørgsmål om, hvor lang tid går der, for at man har noget, man kan stole på. Og jeg tror også, at mange af jer, jeg ved ikke, om du rent faktisk er overlæge, yes, men at folk, der arbejder med tingene, på et eller andet tidspunkt, så går det jo ligesom for dig, Mikkel, hvor man møder af og tænker, fuck det her, det brugte jeg 14 dage på at lave før, det brugte jeg en måned på at lave før, det kan jeg lave på 10 minutter. Hvor at hvis du er trænet inden for et eller andet felt, så er du også super hurtig til at skille skrammel fra det samme, når du koder et eller andet med en agent osv. Så jeg tror bare, at din historie er med til ligesom at give et billede af, hvad der er muligt, og at tankerne kan tænkes, og det er det, der er første skridt for, at man ligesom skrider til noget handling, at der kan blive til noget, og så når at der kommer nogle super dygtige folk inde hos sundhedsvæsenet, der kan finde ud af at arbejde med alle de data, så lad os sige, dem der skal kigge på røntgenbilleder eller MR-scanninger, hvor meget det kan automatiseres og komme med et meget bedre og skarpere bud, end et menneske vil kunne. Jeg synes, det er mega interessant, men jeg tror, at flow, det sker af sig selv, men at folk, også her i det her meetup, vi er bare super early, selvom at der er også nogen, hvor jeg tænker, fuck, du er langt, Mikkel. Altså, jeg skal bare have dit setup, men det er en anden historie. Jeg vil faktisk også sige, at jeg tænker meget på det også i forbindelse med meget andet. Jeg tror det, jeg kan ikke huske, om det var Daniel, altså sådan noget beslutningsstøtte, ikke? Altså det der med, at man nærmest får præsenteret et war room, sådan en medicinsk war room, hvor der bliver smækket nogle scenarier frem, og så er det fagpersonen, der tager stilling. Og så synes jeg bare, jeg vil sige det der, Lars, du siger det der med, også da Google kom, og man klikkede og NetDoctor. Jeg ved det ikke med jer, men altså hvis man siger det der med, jeg havde det sådan inde på NetDoctor, det var ligegyldigt, hvad jeg søgte på. Jeg var altid 3 klik fra at have kræft. Hvilket så fik mig til ikke at bruge den, for jeg tænkte, det kan simpelthen ikke være, at jeg er en livstruende sygdom, hver gang jeg går derind, men det var måske bare mig. Nå, Christoffer, hej. Du er muted, desværre. Du er unmuted nede i bunden. Jamen, han er unmuted, nu tror jeg bare, det er mikrofonen, der er... Men vi kan måske også hoppe op til Jonas, hvis det er okay, Christoffer, og så kommer vi lige tilbage til dig.
Jonas, giv det... Yes. Hej. Jeg var nødt til lige at smutte i 3 minutter og komme tilbage. Jeg tænkte bare på, om I har snakket om, hvordan man... Altså nu hopper jeg lige til det tekniske og lidt mindre etiske her. Hvordan man mapper ind fra alt det offentlige her. Altså, hvordan man får data ind fra det offentlige. Ja. Fordi hvis jeg kører alt det der digitale post og NemID-login, så er jeg fucked. Jeg har delt den før. Jeg hopper sådan let og elegant henover. Ja. Jeg deler lige et link. Jeg har lavet et repository, hvor der er skills, man kan give til sin agent. Så åbner den browseren og går hen til MitID på sundhed.dk. Så skal du selv lige logge ind, og så skal den nok sørge for at suge resten. Og som jeg forstår, den måde koden er skrevet op på, I kan jo lige verificere det, så er det ikke sådan, at jeres sundhedsdata bliver sendt til en AI. Den går simpelthen ind og navigerer, og så downloader den det lokalt i de JSON-filer, der er til rådighed. Men det, hvis I er meget privacy-orienteret, så verificerer lige, at det er rent faktisk det, den gør. Yes. Her på falderebet også, så hvis der ikke er mere, næste gang er sidste gang i denne her række. Jeg har brug for jer for at fortsætte. Jeg har brug for nogle emner og nogle tematikker. Jeg kan selvfølgelig give alt det, vi har snakket om, transcripts til AI og sige planlæg 9 nye. Men det kunne også være fedt at høre fra jer, hvad I sidder og tænker derude, hvad I har siddet og arbejdet på. Det vil være en kæmpe gevinst. Så de mails, jeg skriver, der I får, I må meget gerne skrive tilbage til min mail, hvis I har et forslag, og så samler jeg til bunke og prøver at lave en ny møderække, der nok har lidt pause hen over sommerferien. Men det vil være en kæmpe hjælp. Men Mikkel, AI holder jo aldrig pause, så det skal du vel heller ikke, eller? Nej, jeg er klar. Altså, jeg logger gerne ind hver tirsdag. Altså, jeg er fuldstændig med på det, men... Kan vi ikke bare sætte en agent hver til at holde møde hen over sommerferien, og så får vi et transcript i starten af august, der fortæller os, hvad vi har lært i mellemtiden? Ja. Altså, det er så sjovt også, apropos sådan noget, en af mine pet peeves, det er dating og parforhold. Og der er virkelig, i nogle af de der dating-apps, der er virkelig nogen, der overvejer virkelig seriøst, at når man går på en dating-app, så får man en agent, der repræsenterer en, og de andre har en agent, der repræsenterer en, og så taler de sammen og finder ud af, om det giver mening overhovedet at mødes, og hvis det så gør det, så arrangerer de bare, kigger de i kalenderen og siger, I to, I skal mødes på det her tidspunkt. Så jeg vil bare sige, vi er måske ikke så langt fra, Jes, at fremover, så er du bare repræsenteret af din avatar alle mulige steder, og så får du bare at vide, hvad du har syntes. Jeg var ikke klar over, at det her det var et datingprogram, men altså, der lærer man jo noget nyt hver dag. Jeg vil sige, at vi er lidt fejl. Jeg tror ikke helt, kønsbalancen er stærk nok, men okay, det er 2026, og det behøver ikke at være cis-kønnet det hele. Jo, så det... Men ja, tak fordi I kom. Jeg håber, I nød det. Igen, husk at sende en mail til mig med emner, hvis I har lyst til, at vi fortsætter. Det kunne være super, super dejligt. Og vi ses til sidste gang i den her række på næste tirsdag. Hej hej. Tak, Mikkel. Hej alle sammen.